Hey der, velkommen til en ny video, hvor vi skal spille noget mere Human Fall Flat, som I tog rigtig godt imod sidst. Søren og jeg, vi har i gang i et eventyr her. Giv mig et kram. Giv mig et kram. Ja, kan vi ikke aftale, vi lader være med at sidde på hinandens hoveder. Det her, det er jo et spil, hvor vi skal igennem nogle udfordringer, og sidste gang gik det rigtig godt. Vi kom igennem. Ja, en flot t-shirt. Det er bare mit eget merchandise, prøv at se. Hey! Det her level, det hedder Kraftværk, altså Power Plant. Så ja. Vi er på et kraftværk, og vi skal igennem. Der er nogle ledninger der med strøm i. Skal vi hive dem ud, eller tror du bare, vi kan gå igennem her? Det tror jeg bare, du skal gå igennem. Du prøver bare alt det der. Vi skal have den stoppet, og... Vi tager pinden. Du kunne også vælge bare at slå strømmen fra, tror jeg. Det der, det... Nå, det kan man også. Ja, det virker. Nej, jeg overgår ikke. Vi trækker strømmen, det må være det, man skal. Sådan. Bum. Sådan der. Det var jeg klaret. Fedt. Så er vi herude. Hvis vi skal køre den der derovre, det kunne være så fedt. Den der ladvogn, det er mig, der styrer. Det er bare lige, så du ved det. Pinden der, skal vi ikke have den med? Tror du ikke, inde i det der skab der, det passer lige med længden på kablerne? Så vi skal bare finde ud af en måde at åbne det der skab. Det er jo ikke på. Svært, du tager fat sådan her. Okay. Sådan. Og... Vil du være så at sætte den kabel der i? Nu skal vi bare lige have den røde i. Se, Søren. Hvis du kan ramme. Det... Sådan, yes. Det virkede. Det virkede, Søren. Hvor længe vil du have den her pind med? Du kommer simpelthen med en transportabel stikkontakt her. Ej, det må være måden at gøre det her på. Kan du få fat i det hele? Ja, så bare lige den her. Bum! Ja, altså, jeg kan mærke, der virkelig... Vi samarbejder virkelig lige nu. Jeg prøver at kigge på mit eget ansigt, men man kan ikke kigge foran sig. Jo, sådan der. Altså, jeg er helt vild med det fjes, jeg har tegnet. Okay, så hvis jeg står her, så åbner den der dør. Ja, så går jeg igennem, og så... Nej, jeg går igennem. Det kan være, vi kan bruge pinden, Søren. Prøv at lægge den oven på knappen. Det er samarbejde, det her. Ah, min arm, Søren! Ah, Søren, åbn døren! Så åbn døren! Lad være med at piv. Tak. Du holder bare fast. Bliv ved med at holde fast. Stop, og så stop, og så i klemme. Jeg tror ikke, jeg kan komme ind her. Kom nu! Søren! Det er rigtig godt. Kom nu, Søren. Hiv. Træk mig. Det er overhovedet ikke meningen, man skal gøre det på den måde. Vi har ødelagt spil. Det er virkelig tæt på. Ja, men det virker ikke. Nu sidder du fast op i luften. Nej. Søren. Ja, det er ikke godt det her. Jeg skal lige se, hvad man kan her først. Jeg har en idé. Fordi at du skal bare lige op. Sådan. Bum. Hvad er det her? Jo, Søren. Ja, Søren. Så. Hvad har du lavet? Jeg fik fat i den her propel. Ja. Sådan der, det virker. Okay, batteriet kan vi i hvert fald godt bruge. Se, Søren, man kan sætte den på knappen. Næsten. Den er ikke tung nok. Nej. Jeg tror, det, her skal vi også bruge den her. Næ! Har du prøvet at trække den her? Ja, prøv at se her. Jeg kan se en kasse helt derovre. Åh, den får den der til at køre. Hvilken kasse? Helt herovre. Åh, ja, der er en kasse. Jeg kommer først. Nej. Bum, jeg kommer først. Nej, det tror jeg ikke, for jeg holder fast. Jeg kommer først. Gå væk. Sådan. Ja, der var jeg bedst. Men det er mig, der får kassen. Nej. No. Jeg tror bare, kassen det er til folk, der ikke tænkte, at man kunne bruge en pind til noget. Ved det, at det står for vold, og der er ingen spænding på lige nu. Og vi skal have masser af spænding. Både strømspænding og spænding, som i det spændende. Ja, og så derfor fortæller vi uhyggelige historier i slutningen af det her afsnit. Nej, det gør vi ikke. Til gengæld synes jeg ikke, du gør det der så godt. Jeg ved ikke, hvad der sker, må jeg indrømme. Det er lidt pinligt. Sådan. Yeah. Godt nok, så nu kom den lidt højere op. Nu er den halvvejs næsten. Virker den så? Så skal vi bare starte. Den virker stadig ikke. Søren, den der ting derovre. Der er sådan en gul ting. Der står et A på. Det står vel så for ampere, ikke? Jo, det er strømstyrken. Det kan være, den skal lades op. Så vi skal bare have den der til at pumpe nogle elektroner rundt inde i batteriet. Så den her ting, firkant, det er faktisk et batteri. Sådan. Se der. Strømstyrken falder, så det betyder, at lige så stille og roligt, så bliver det der batteri ladt op. Sådan der. Det er så altså ret fedt fundet på det at spille. Se. Så virker den så nu, eller? Ja, den gør så. Hey. Spørgsmålet er, kunne det ikke være sjovt at tjekke, om man kunne bruge al strøm ved at køre den op og ned 1000 gange? Og så se, om spændingen falder. Jeg gør det lige. Jeg vil ikke sige, at det vil være sjovt, men... Du sagde, det skulle være spændende, og så tænker jeg, det skal være spændende for alle, også dem, der godt kan lide at se låger, der går op og i 1000 gange. Ja. Kan du se
Er spændingen faldet endnu? Nej. Der er meget med ledninger den her gang. Det er godt. Altså, det kan vi lide. Yes. Endnu et ledningsskab. Sådan. Nemt. Og det her, det er så en slags generator, ligner det? Jeg kan ikke lige ramme. Jeg går mest ind i væggen. Du er stadig i gang med den der. Ja, men det er fordi, der er sket ting. Der er sket ting. Sådan. Er det ikke sådan ligesom en græsslåmaskine, når man tænder sådan en generator? Ja, den her er det. Åh, der kommer røg. Sådan der. Jeg kunne høre noget. Sådan der. Den virker. Det var du da egentlig overraskende god til, hva'? Ja. Mm, det dufter godt. Der skal du ikke. Nej, det er ikke godt for dig. Gaffeltruk, gaffeltruk. Det er altså og der er et ret også. Kan man dreje ret? Det kan hvis man. Hvis jeg nu kører fremad her, så kan du styre. Jamen, jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Det ved jeg da heller ikke endnu. Det finder vi ud af. Hvad skal vi? Prøv at se her. Vi har endnu et batteriskabsting, så vi skal ind og finde batteriet fra den gamle. Skal vi ikke tage den på gaffeltrukken? Okay, vil du styre, så... Vi skal jo langt, skal du tænke på. Okay, altså, hvis du kører den fremad. Ja, skal nok. Sådan. Ved du hvad det her er? Det er teamwork. Det er altså det er fedt lavet. Så skal vi til højre. Ja, jeg prøver. Jeg sidder bare lidt fast. Brems, du kører os ud over. Skal vi prøve at køre ud? Det er dig, der skal bremse. Nej, det tror jeg ikke. Du skal dreje til højre jo. Ja, det... Sådan. Jeg skal bare fat i rettet. Godt. Og der. Ja. Lidt mere lige ud. Jeg tror slet ikke, det er meningen, det her. Jo, jeg tror godt, vi kan. Hvad hvis vi flytter? Vi kan flytte hele generatoren, måske? Jamen, jeg tænker, vi bare løfter generatoren. Ja. Du skal bare lige dreje lige ud. Sådan. Dreje lige ud. Bakke baglæns. Stop. Vi skal lidt til venstre. Den skal køres ned. Ja, den er helt nede. Du skal bare til venstre. Sådan der. Nu er den helt nede. Ja, men du skal stadig til venstre. Ja. Easy peasy, du. Styrmand, drej til venstre. Ja. Det var for meget. Yes, sådan der. Yep. Og så skal den bare op. Nej, hvor er det fedt. Er den for tung? Ja. Jeg tror, den er for tung. Men spørgsmålet er, om vi stadig kan køre med den. Ja, det kan vi godt. Kan du godt. Jeg hiver lige ledningerne ud her. Yep. Jeg sidder fast i kablet. Jeg bliver på revet benet. Det er jo genialt, det her. Det er fuldstændig genialt. Du kører den bare over til stikkontakterne derovre. Ja. Bare uden at køre mig ned, tak. Jeg står lige foran. Jamen, jeg kan jo ikke se dig. Nej, det er på en måde ikke specielt venlig af dig. Det er jo genialt. Sådan. Du behøver ikke køre det. Godt nok. Okay, så skal vi bare lige have ledningerne i. Bum. Jeg kunne ramme. Det vil jeg bare lige sige. Ja, men jeg så det godt. Det var rigtig godt. Så vi skal starte den her igen? Jo. Du må få æren den her gang. Nej. Går det godt, Søren? Ja, du er så tæt på. Sådan, den er i gang. Okay, så er der fuld spænding på den her. Så bare op. Det er genialt. Ja. Ej. Flere ledninger. Her var der sådan en bro. Den kan man nok sådan der køre op. Ja. Nå, så kan vi gå over og hente kassen derovre. Bum. Nej, den går ned. Den skal blive derovre. Okay, så du går over og henter kassen. Jeg skal nok lade være med at ødelægge det her. Du kan også hente batteriet. Altså, eller pinden, Søren. Det er den vigtigste ting. Pinden er ikke vigtig. Nå, hold op. Det er jo ikke med vilje, det der. Det er så med vilje. Sådan. Ej, hvorfor skal det være så tæt på? Altså, det er meget tæt på at gå galt. Jeg kunne faktisk have været død af det. Jamen, man har lov at håbe. Jeg har brug for dig. Jeg har brug for din hjælp til det her. Var det ikke pænt sagt? Jo, det var, og det er jo sådan ærligt, kan jeg mærke. Meget ærligt. Ja. Nå. Okay, der er den her. Hvad gør den? Ah, den er nem. Søren, kan du se, om der sker noget nu? Er det den der, jeg er gang? Jeg får stød her jo. Gør du? Nå, jeg ved godt, hvad vi skal så. Ja, så kører du. Jeg hænger der. Ja, men kører den nu? Det er den forkerte vej. Jamen, den kører. Det er lidt problematisk, for nu hænger jeg bare og dingler. Men jeg ved ikke, om jeg bliver skrællet af herover nu. Skrællet af? Ja, for der er ikke rigtig noget... Kan du køre den anden vej, måske? Nå, okay. Nej, det kan man ikke. Den kan ikke køre den anden vej. Men jeg kan lige køre, dig hele vejen. Det skal nok ende rigtig godt. Det bliver spændende, om du bliver skrællet i 1000 stykker nu. Jeg ved faktisk ikke helt præcis, hvad der kommer til at ske nu andet end at... Det ser smertefuldt ud. Det ser ikke rart ud. Ej, Søren er officielt klart død. Så jeg holder den her
åben, så du kan komme igennem med kassen. Jeg har fundet ud af, hvad vi skal. Jeg skal bare herover med kassen, og så skal jeg hoppe. Sådan der, med kassen over til dig. Ja. Du siger hop. Fedt. Godt lavet. Det var heldigt, at jeg bare røg ned der egentlig. Den sidder vi der, men spørgsmålet er, om der er mere herinde. Ja, det er der jo. Du kom et nyt sted hen til gengæld, fordi den gemte. Nå, men det var bare herinde jo. Sådan der. Der er et nyt skab. Ej, hvor er der mange samlebånd. Okay, der er et batteri derovre. Så der skal vi over og hente. Nej, der ligger der et batteri lige derovre. Ja. Det kan du bare hente. Yes, okay. Du kører mig lige. Gør det. Og nu ikke komme med nogen numre, vel? Jeg kommer aldrig med numre. Hvorfor pinden? Man ved aldrig, hvornår man skal bruge en pind, Søren. Sådan der. Og... Det her må ikke gå galt. Det går ikke galt. Det går perfekt. Så skal vi næsten hjælpe sad. Men der er også nogle kabler der, dem tager vi sgu med. Ja, ja. Altså prøv at, det er en anden måde at klare den her bane på, tror jeg. Men der er kun én udgang jo. Så vi skal uanset hvad det samme sted hen. Jeg kommer først i hvert fald. Nej, jeg kommer til at flette mig selv. Ej, du laver jo spaghetti nu her igen. Nu fik jeg faktisk også lyst til spaghetti. Søren, det har ikke noget med samarbejde at gøre. Ej, det har det fint. Vi går i vejen for hinanden. Konstant og hele tiden. Du er god. Sådan. Ej, var du god. Tak. Se og der. Så har... der har vi den, Søren. Jeg har lige sprang en masse over, ikke? Du kommer kul ind, og så varmer de så vand op. Kedler? Ja, jeg prøver lige at gå derind. Nej, det tror jeg ikke, du skal. Det er farligt, sådan noget. Der er ret mørkt herinde. Du skal ikke prøve at lukke den. Jeg ved udmærket. Kig op på de der skorsten, ikke også? Ja. Der er sådan noget grønt flygtetegn. Er det ikke det, der plejer at være, når man har klaret banen? Jo. Vil det sige, vi skal ned i den der skorsten, måske? Det er der også. Ved du, hvad der er? Der er en flamme dernede, så man kan komme ned og hente og tænde for kedlerne. Nå. Men hvordan får vi stoppet den? Vi skal i hvert fald have... Vi skal have fundet... Søren, man kan komme herned. Nå, vi er hernede nu. Man kunne bare gå den her vej. Nå, du fandt en bedre vej. Ja, så lad os lige køre en tur. Ja, men... Jo, Søren. Vi skal hen og have kul. Der er et kæmpe kulmine derovre. Ja, og jeg har lige tændt den her kedel. Fedt. Ja, lad os hente det der kul. Ja. Sådan. Jeg kan ikke styre rettet. Altså, Søren, vi er næsten nødt til lige at prøve at køre ud over. Nej. Det er vi næsten ikke. Altså, vi er næsten nødt til bare at køre... Nej. Det kunne være så fedt at se, hvad der sker. Hvorfor? Hvis vi ikke har det mere? Nej, Søren, fremad. Nej. Det skal vi ikke. Ej, hvor er du kedelig, Søren. Den rigtige var. Kør den rigtige. Det gør jeg også. Nu er det dig. Søren. Nej, hvor er det håbløst. Søren. Jeg ved simpelthen ikke. Se, hvor nemt det er sådan tilbage. Det var fint. Okay, nu kan vi gøre det. Vi var nødt til lige at teste det. Man er nødt til at tjekke det. Ja, men altså, det kunne være gået rigtig galt, det der. Ja, nu styrer jeg. Okay. Jeg styrer også. Se, vi gør det sammen. Nej, det er mig, der styrer. Hvorfor går det så langsomt? Men altså, jeg er enig med dig. Det går virkelig ikke hurtigt, det her. Og Søren, vil du vide, hvad der er det fede? Vi skal også tilbage med den igen. Altså, det her må kunne gå hurtigere. Kan du ikke lige skrue mere op for den speeder? Nej, ikke bare det. Okay. Okay, det her kommer bare til at tage en krig. Kan du ikke spole? Jo. Men, så det... Hvorfor har de ikke gjort den hurtigere, Søren? Hvad er det for noget? Jeg ved det ikke. Det er virkelig langsomt. Det er super langsomt. Nå, vi er der næsten, Søren. Prøv lige at se, hvor tæt på vi er. Hvad hvis vi bare havde taget den der, tror du, det havde været hurtigere? Bare gå derop og hente den. Nej, der er en til heroppe, men det kunne vi jo ikke have vidst. Nej, det kunne vi ikke, men altså... Ej, Søren. Alt den tid, vi har brugt. Men i det mindste, så har vi lært hinanden bedre at kende på den her tur. Så skal vi ind under den her. Og... Nu skal du stoppe med at køre længere frem nu. Bum. Den bliver ved med at køre. Jamen, det er fordi, du... Den bliver ved med at køre, Søren. Jamen, du skal stoppe den. Ej, hvor er det fedt, den siger bip. Stop. Sådan. Er vi under den nu? Ja, den er så god. Godt. Så skal vi finde noget kul. Jeg tror, der er noget kul. Det er sådan en mine, det her nemlig. Og der ligger allerede kul hernede. Ej, hvor er det fedt fundet på. Og der er også ild, faktisk. Jeg tror bare, vi tager dem alle sammen for en sikkerheds skyld.
Ja, jeg tror, der skal rigtig mange til. Hvorfor er det, du har tændt kullet allerede? Nej, ikke alt sammen. Jamen, du er jo i gang. Ja, jeg er idiot. Og så bare lige 3 stykker igen. Ja, så smider vi bare lige faklen oven i det hele, ikke? Så er det jo egentlig bare at tage turen op. Jeg skal lige se, hvordan det ser ud, når det der kul, det falder ned. Ja, det ligger godt. Jeg kommer også med ned nu. Det er så fedt. Jeg skal passe på ikke at tænde kuldene. Så kører vi, Søren. Vi skal videre. Vi skal tilbage. Ja. Jeg tror, i stedet for at bakke, så jeg styrer den lige helt til venstre, og så kører vi bare fremad. Ja. Altså, hvis vi skal bakke, så bliver det straks besværligt. Okay. Vi bakker bare. Bak. Okay, du skal være virkelig god til at bremse nu, hvis det går galt. Hvis vi kommer til at køre ud over med det her, Søren. Det skal ikke gå galt, det her. Nej, det skal virkelig ikke gå galt. Kullet er ved at falde ud nu. Hvad skal titlen være på den her? Køre med kul, eller finder kulminen? Kæmpe lastbil falder ned fra bro med en masse kul. Jeg kan altså se det derovre, vi skal ud. Jamen, tror, det er det. Altså, der er pile, der viser på de der skorsten, hvor vi skal hen for at klare banen. Ja, bare op. Du skal dreje. Ja, jeg prøver. Stop. Der. Bark. Bark. Jeg tror muligvis, vi rammer den der lygtepæl. Kør lidt frem. Kør frem. Yes. Sådan. Bliv ved. Nej. Kør frem. Bliv ved. Ej, den er ved at gå i stå, den her bil. Altså, det er også fordi, du retter op så sent, altså det er... Jamen, det er svært at få fat i den, og så bark. Nu skal du rette op. Bark. Oh crap. Vi er så tæt på at... No! Okay, vi er nødt til at køre længere frem. Hvorfor skulle vi endnu til kant? Kør frem. Kan den køre? Hvor er det forfærdeligt. Den kan ikke køre, så. Hvor er det dårligt, det her. Søren, vi sidder fast. Jeg troede, vi sidder fast. Prøv at, nu gør vi noget. Jeg henter den anden bil. Jo, Søren, det går, Søren. Vi kommer fri. Hvordan det? Jeg ved det ikke, men den gør det. Alt er ikke for tabt endnu. Nu begynder lige noget. Ja. Du retter lidt for meget op nu. Eller du er lidt for meget ud. Så, jo, bak. Det er virkelig svært at styre den. Ja, det er så fint. Og så drejer jeg. Du drejer. Ikke for meget. Ikke for meget. Du skal være klar til at stoppe med at dreje. Hvor er det flot, det der, Søren. Ja. Yeah. Jeg tror, vi klarer den. Jeg tror, vi klarer den. Yeah. Det er for sent, du retter op. Nej. Søren, ved du, hvad det her er? Det er for sent, du retter nej, op. Nej, ved du, hvad det er? Stop bilen. Sådan der. Og så bakker vi igen. Bak. Jamen, jeg skal op. Det er fordi, jeg er nede ved dækket. Sådan der. Jeg behøver faktisk ikke at holde fast i den. Bare stop den, Søren. Sådan. Så er der kul. Man skal garanteret bruge 2 stykker kul, eller sådan noget, og så har vi... Det er fedt lavet. Okay, sådan så skal vi lige have den tredje åben her. Der er godt gang i de her. Vi skulle basically kun bruge 10 stykker kul, men vi har cirka 40 stykker. Nu er spørgsmålet så, om vi kan... Der er fuld damptryk nu. Ved du hvad, jeg tror? Den her, den drejer hurtigere nu, så nu kan man flyve, Søren. Hvor vildt! Vi kan flyve højere op. Nej, hvor fedt! Nej, jeg er ikke med. Vent på mig. Hvor er du henne? Ja. Wow. Så skal man bare den her vej. Og vi flyver videre. Nej, jeg ramte siden af. Hvordan gør man det her? Det er jo for langt hop. Nå, Søren, jeg ved det. Hvad er det? Man skal ned, man skal ikke over den. Der er et hul igennem nemlig. Ja. Sådan. Og så kommer jeg ned. Nej, du klarede den før mig. Jeg klarede den, Søren. Jeg har det ikke godt med at tabe. Prøv lige at se. Der er sådan nogle der kæmpe gyngende hammer ting. Hvis folk gerne vil se et nyt afsnit, hvor Søren og jeg begiver os ud på eventyr og lege med de der svingende hammer, så smid like på den her video. Tak for spillet. Vil du give mig et kram? Nej, jeg gider ikke de der hovedkram. Tusind tak, fordi I smed på den her video. Jeg håber, I får en fantastisk dag, og vi ses i næste video. Hej.